Velkommen til Danmarks største motorcykelmesse. Det her er en messe, der er beregnet til at vise så mange af de nye motorcykler frem som muligt over for motorcyklister. Det vil sige, her er der ikke noget fokus på andet end motorcykler og tilbehør og udstyr. Vi er jo kommet i dag for at drømme lidt og for at stavle lidt over alt det, vi ikke har råd til, men godt kunne tænke os at køre i fremtiden. Så egentlig bare for at mærke stemningen og for at nørde med alt det fede udstyr og alt det nye, der bliver udgivet, og for at holde lidt om på fællesskabet og dem, som også kører. Ikke? Der har vi noget til fælles. Det fedeste, vi kommer til at opleve, det er for mit vedkommende nok enten noget Ducati eller noget KTM. Ja, jeg vil sige, jeg er nok lidt Ducati selvfølgelig, men BMW tror jeg lige er målet. Det her det er jo en familiemesse, og det vil sige, at vi sørger for, at folk kan få mad og drikke herinde. Vi har en meget alsidig madordning herinde, og du kan få lov at slappe af, du kan få drikke kaffe herinde også. Det er sådan set meningen, at du skal tage din familie med herude og hygge dig herude i dag, mens du ser det, du går op i. Vi har Heelite kommer og udstiller deres airbags, som er en revolutionerende måde at beskytte sig selv på i forhold til uheld. Og det er jo en af de sikkerhedssystemer, man kan benytte sig af, når man kører på motorcykel. Alt hvad der er med sikkerhed og tilbehør inden for motorcykler findes her på messen. Vi har på messen en hel del inden for custom motorcykler og hjælp til custom motorcykler. Det vil sige, at hvis man synes, at en standard motorcykel ikke er dig, så er stedet her, hvor du kan finde hjælp, inspiration til at få den ombygget. Både i forhold til hvilke produkter du skal på, men også den lovmæssige ting omkring, hvad det er tilladt at få det godkendt bagefter.